I Philip Kohlings landskabsmaleri her er det tydeligt, hvordan nuancerne i de underliggende farvelag skinner igennem i det endelige udtryk. Koning har valgt at påføre lærredet en mørkerød grundering over hele lærredets overflade, og ovenpå grunderingen har han så valgt at påføre en brunpigmenteret undermaling i nederste del af maleriet og en mørkegrå undermaling i himmelpartiet. Og de to undermalinger danner klangbund for den videre opbygning af farvelaget. Oliefarve bliver med tiden mere transparent, og det ses også i værket her, hvor den grå undermaling skinner mere igennem, end hensigten har været oprindeligt fra kunstnerens side. Og det er fordi, at det lyse farvelag, der ligger øverst, er blevet mere transparent med tiden. Koningens meget aktive brug af de underliggende farvelag i forhold til maleriets endelige udtryk er helt modsat af, hvad vi ser i Frans Hals portræt af en mand.